Det er et faktum, at floating kan reducere stressniveauet med op til 60%. Noget af det, jeg tror, der overrasker mest, det er, hvor dybt man kommer ned og slapper af. Den der fornemmelse af, at der er ingen støj, der er ingen impulser, der rammer dig, så er der bare tomhed. Og når kroppen ikke bliver optaget af impulser udefra, så søger den indad og begynder at reparere på de hængepartier, der måtte være, på samme måde som den gør under søvnen. Når vi ligger og sover, så går kroppen i gang med at reparere. Og den reparation, bare ved at man ligger og flyder i 45 minutter, den igangsætter noget, som har en dyb virkning på din krops evne til at komme tilbage til at være helet. Hvis ikke du har prøvet floating før, så book din første tid og oplev den ro, det giver at få fornyet energi.